så er jeg nået frem til Klam Fyrs studie, hvor at jeg forhåbentlig kan lære lidt mere om, hvad man skal gøre for at blive sådan rigtig klam. Nu kalder du dig selv Klam Fyr. Ja. Hvorfor det? Jamen, det er egentlig noget, jeg tror, jeg er taget fra, fordi at alle andre folk har kaldt mig for en klam fyr i virkeligheden. Jeg har utallige gange fået at vide af veninder og venner og alt muligt, at altså, hvorfor er du så klam? Hvad er det klammeste, du har gjort? Det er et svært spørgsmål. Jeg synes, det var klam, dengang jeg fik kørt 5 edderkopper ind. Jeg var i Cambodja og fik kørt 5 edderkopper ind til der, hvor jeg boede. Og så fik vi grillet dem, og så spiste vi 5 sådan nogle store fugleedderkopper her. Det synes jeg selv var lidt klamt. Ej, det er også ret klamt. Ja. En af de største delikatesser for mig, det er jo hovedet på en fisk. Altså er det med øjne og sådan noget? Ja, altså øjnene er det bedste. Altså jeg tager tit og popper øjet ud og spiser fiskeøjer. Jeg når hele vejen op i moderkagen. Tilbage med det lort, der gør, at du bomber hovedbanen. Jeg gør hovedet ren. Synes din altså familie og venner også, du er klam? Jeg vil sige, at jeg er ikke upassende i familiens lag. Men jeg har fået at vide, altså op i det gamle tabu, at jeg ikke skulle lave mad, fordi jeg simpelthen rager mig selv for meget på pikken og glemte at vaske hænder. Er det virkelig klam? Ja, det kan godt være klam, hvis man ikke er nede med en kraftig ostesmag. Har du stadig en gokkesok? Nej, det har jeg ikke. Jeg har aldrig haft en gokkesok. Til gengæld så havde jeg et lagen, især da jeg var teenager, der var helt stift som en kiks. Det var lidt klamt, tror jeg. Altså, hvor meget tror du, hvis du nu havde taget det lagen og gået ned i sædbanken, hvor rig havde du så været i dag? Det ved jeg ikke, men er du sindssygt, der var mange døde børn på det lagen der? Jeg har faktisk engang været i sædbanken. Er det rigtigt? Ja, det har jeg. Jeg fik 400 kroner sådan her. Bum, det er nogle af de vildeste penge, jeg nogensinde har fået. Og så kom jeg en lille smule i koppen der. Man skal jo komme i en kop. Og så tænkte jeg, jeg gør det lige igen. Sådan så jeg har lidt mere, fordi jeg synes, det var sådan, at de skal have noget ordentligt, de der sygeplejersker. Selvom de kalder mig klam fyr, jeg er ikke sodoman, heller ikke så dår på damen. Jeg er en stille, rolig, blid fyr, der dør for at se dig til trusserne af. Hvis du er i sammen med nogen, og du slår en ægger, er du så den, der siger, der lad som ingenting, og lige prøver den der helt klassiske, hvor man lige venter til, der er en, der har sagt noget, og siger, ej, nu kan jeg også lukke den, ej, hvor er det klamt, eller er du den, der siger, det var mig? Altså, som regel, så er jeg ham, som siger, ad, chaufføren har slået en brud, eller et eller andet. Du sender lorten videre? Jeg sender simpelthen lorten videre, ja. Men nogle gange, altså jeg kan huske, da jeg var lille, så var jeg sådan meget nysgerrig, det ved jeg ikke, om du kender til, men sådan, så skulle man sådan ligesom prutte sig selv i hånden, og så sådan lugt til det, for at lugte, men sådan prutlugten lugtede bare tæt på. Det nogle gange kan jeg jo godt lide, at jeg har sådan en bil, hvor man kan gøre sådan, at de andre ikke kan rulle vinduet op. Og der er det jo fantastisk, hvis man har lavet en ægger, og så lige låse. Ja, så låse, ja. Det er rigtigt. Men det er også meget ledet på 2 kvadratmeter. Ja. Jeg synes faktisk, prutter godt kan være lidt klamme nogle gange. Er du ikke kan sig selv klam fyr, hvis du så lige pludselig sætter grænsen med prutter? Ja, det kan godt være lidt klamt, egentlig. Altså, sådan, altså fordi det er jo i virkeligheden lortebaksiller, som kommer ud i luften. Altså. Men du er lige stået og fortalte, at du rager dig selv på pikken og laver mad. Oh, jo, men jeg prutter da også i både i venner og families lag. Ikke det? Men jeg tænkte bare lige, det er jo egentlig, altså, prutter er jo i virkeligheden f***ing klamme. De er meget naturlige, men de æder med klamme. Altså, lige nu lyder det som om, jeg er lidt klammere end dig, faktisk. Altså, lige med prutterne, der tror jeg, der er du lidt klammere. Der er jeg faktisk lidt klammere.